Det er 100 år siden, at kvinder fik valgret her. Dengang i 1915, der marcherede danske kvinder ind til Amalienborg Slotsplads for at takke kong Christian 10, fordi de havde fået stemmeret. Det så sådan her ud. Dengang i dag, der er der altså masser af generationer af kvinder, som kan takke de her kvinder, de ser på billederne her, for deres kamp for ligestilling. Men samtidig så er det da heller ikke alle, som i dag føler sig forpligtet til at føre den her taknemmelighed ud i livet. Og nu har vi her i studiet fået besøg af 2 unge kvinder fra den friskeste generation af stemmeberettigede danskere. Godmorgen og velkommen til begge to, Amalie Kæsler og Sille Bertelsen. Amalie, du glæder dig faktisk til at stemme. Sille, du har slet ikke tænkt dig at stemme. Og vi skal prøve at have opklaret, hvordan man kan have det så forskelligt, og så på denne her 100-årsdag. Amalie Kæsler, hvad betyder det for dig, at kvinderne fik stemmeret for 100 år siden? Det betyder, at jeg i dag kan gå op og sådan være en aktiv del af samfundet, og det er ikke kun mig som kvinde, men det blev alle, der fik stemmeret sådan med uanset social status. Og så synes jeg også bare, at vi stadig ude omkring i verden, altså der stadig skal kæmpes for demokratiet, og stadig mange i dag, som ikke har stemmeret. Og det synes jeg er rigtig vigtigt, at jeg er med til at kæmpe for det. Sille, hvad betyder det for dig, at vi i dag fejrer 100 år for kvinders stemmeret? Det betyder rigtig meget for mig, og jeg har stor respekt for de mænd og kvinder, der kæmpede for, at fattige kvinder kunne få stemmeret. Og jeg mener ikke, at der er nogen uoverensstemmelse mellem det ikke at stemme, og det stadigvæk at være rigtig, rigtig stolt og glad for dem, der tog kampen for over 100 år siden. Og det har jeg jo nogle opklarende spørgsmål til. Det kan godt være, der er nogen, der tænker, at det er simpelthen lige indviklet nok, men det kommer vi tilbage til. Amalie, du har stemt til kommunal- og europaparlamentsvalget, og nu skal du så stemme for første gang til folketingsvalget. Hvorfor glæder du dig? Altså det var lige præcis lige inden jeg blev 18, at der var valg sidste gang, og jeg kan bare huske, hvor jeg ærgede mig over, at jeg ikke kunne komme til at stemme. Og jeg synes bare, at det er en stor dag, og jeg sådan, kan være med i være en aktiv del af samfundet, og give ligesom præge samfundet i en retning. Så du glæder dig? Nu er det din tur, og du skal præge samfundet. Ja. Og her sidder Sille og siger, at man kan sådan set godt både glæde sig over kvindernes stemmeret, og så lade være med at bruge den. Hvordan hænger det sammen for dig? Jamen, så tit synes jeg, at der er flere ligheder mellem de kvinder, der kræver stemmeret for 100 år siden, og så stem ikke-bevægelsen. Netop fordi, at første gang det blev foreslået, at første gang det blev gjort opmærksom på, at det var udemokratisk, at kvinder og fattige ikke havde stemmeret, så var der også mange, der synes, det var en tåbelig idé. Og på samme måde, at det vi gør nu, det er, at vi gør opmærksom på, at det ikke er demokratisk, bare fordi vi stemmer, og at det politiske system sådan set er udemokratisk indrettet, selvom vi har stemmeret. Så fortæl engang, hvad er det? Du er jo som sagt med i den her bevægelse, Stem ikke-bevægelsen, som jo også har fået nogle hårde ord med på vejen af folk, som mener, at vi sjofler demokratiet. Er det en protest, eller hvorfor er det, du ikke vil op at stemme? Det er i høj grad en protest, fordi at Folketinget i dag ikke har reel indflydelse til at gøre det, befolkningen ønsker, og så er det altså ikke et demokrati, vi lever i. Netop fordi nu lige udkommer en bog, der viser, at det danske samfund er styret af 423 mennesker, som kender hinanden på kryds og tværs. Ud af dem er 32 politikere. Det vil sige, at det er altså ikke de folkevalgte, der tager beslutningerne her i landet. Men altså, melder du dig ikke lidt ud af kampen ved ikke at stemme? Jeg melder mig ind i kampen ved ikke at stemme. Godt så, hvordan gør du det? Det gør jeg ved for eksempel at sidde her og gøre opmærksom på, at vi har et demokratisk problem. Jeg tror, der er rigtig mange mennesker, der ikke ved, hvordan det politiske system fungerer, ikke ved, hvordan den demokratiske situation er i dag. Og det er dybt problematisk, fordi hvordan skal vi gøre noget ved det, hvis vi ikke ved det? Nå, Amalie. Du er jo også del af en bevægelse. Du er del af den bevægelse, som hedder Demokratipatruljen, som jo blandt andet kæmper for at få politikerne til at lytte bedre efter, hvad det egentlig er, vi har at sige. Så på nogen måde lyder det jo, som om vi egentlig har nogle frustrationer til fælles. Altså, nogle frustrationer til fælles. Kan du godt forstå, når du hører Sille sidde og sige de her ting, at hun egentlig ikke bare er frustreret, men simpelthen lader være med at gå på stemme? Helt sikkert. Altså, vi overvejede også som en del af den der kampagne, som så blev til Demokratipatruljen, at vi skulle have en stem blankt eller stem ikke bevægelse også. Men vi kom bare frem til, at det er vigtigt at stemme, og det er vigtigt at gå op og give sin mening til kende, og man kan stadig godt, tror jeg, og tror vi på, påvirke den her meget, jeg er enig med, at der er den her udemokratiske proces, og den kan vi godt påvirke ved stadig at stemme, og man kan godt
lave om på demokratiet, men jeg tror, at ved at stemme, så kan man gøre det indenfra, måske i stedet for. Hvorfor er det ikke, at I for eksempel går op og stemmer blankt? Det vil jo også kunne tolkes som en proteststemme. Fordi at den kritik, vi retter, det er ikke en kritik af de enkelte politikere udelukkende, det er en kritik af det politiske system, som er udemokratisk. Og det at gå op og sætte en blank stemme vil sende et signal om, at det er udbuddet af politikere, vi er utilfredse med det. Og det er sådan set ikke det, det handler om. Det handler om, at det politiske system er udemokratisk. Hvad gør I så for at opnå det, I gerne vil? Ja. Andet end bare at lade være med det? Det her det er jo ikke en bevægelse, der dør den 18. juni. Vi starter nu med for eksempel at få en masse medieopmærksomhed og haft det gennem foråret og oplyse om, hvordan den demokratiske situation er i dag. Og så er planen den 18. juni, at vi skal lave en alternativ valghandling. Altså man skal have mulighed for at komme og makulere sit valgkort, eller på en anden måde tilkendegive, at man ikke har tænkt sig at bakke op om det her politiske system. Det så du ud til, at du lige skulle tykke på det der med at makulere valgkortet. Hvad tænker du om det? Jamen, at det er en rigtig fin ting, at man laver hinanden. Ja, altså gør en aktiv handling, så der bliver en eller anden form at vise det på. Men jeg har stadig tænkt mig at gå op og stemme. Undskyld, jeg lige taler hen over hovedet på dig, Sille. Kan du synes, at noget af det, Sille sidder og siger, noget af det forkert? Der er jo kvinder, som har kæmpet næsten et helt liv for at give den her ret til dig og til dig og til mig. Og man så lader være med at bruge den. Men jeg tror egentlig, at de har kæmpet for, at vi skulle have en stemme. Og om den så er ved at gå op og sådan afgive en aktiv stemme ved at sætte et kryds, eller om den er at blive hørt i befolkningen, det tror jeg egentlig, at de kvinder ville være lige så tilfredse med. Så på den måde kan jeg sagtens følge sige det. Og du synes jo helt sikkert heller ikke, du forkæler. Nej, jeg synes i øvrigt, det er et rigtig dårligt argument. Og i virkeligheden, så synes jeg, hvis man skulle argumentere for, nu bruger jeg det. Men det er et argument, du hører? Det er et argument, jeg hører rigtig ofte. Fordi at folk er svært ved at forstå, at det ikke kun handler om at melde sig ud af demokratiet, fordi folk netop har en forestilling om, at vi lever i et demokrati, og det er derfor udemokratisk at vælge at lade være med at stemme. Men pointen er jo netop, at hvordan tager man kampen op mod et udemokratisk system? Det gør man ikke ved at deltage i det. Men Margitta, du er i hvert fald ikke sofavælger i den forstand, jeg er ikke fordi du ikke gider. Du er jo virkelig politisk engageret, selvom du ikke har tænkt dig at gå op. Lad os afskaffe det udtryk i øvrigt. Okay så. Hvad skal der til for, at du går op en dag og sætter dit kryds til et folketingsvalg? Altså under det nuværende politiske system, der kommer jeg ikke til at sætte et kryds. Det handler ikke om udbud af politikere. Det handler om, at vi skal have skabt et mere demokratisk samfund. Og så vil jeg ikke udelukke, at det godt kan være, at der kan være en form for parlament i sådan et demokratisk samfund, men jeg kommer ikke til at stemme. Prøv at høre her, damer. Jeg vil ønske begge to god valgkamp, og så vil jeg kun ønske dig, Amalie, en rigtig, rigtig god valgdag den 18. juni. I skal have tusind tak, fordi I kom begge to. Og prøv så lige en gang at se denne